William, en speciel dag er det, tænker jeg, for dig at stå her i dag. Ståle er ikke længere manager i FC København. Hvordan har du med det? Ja, det har jeg det tungt med. Altså, det er der ikke nogen tvivl om, at det må gerne være en tung dag for os alle sammen i FC København. Vi siger farvel til en af de helt store. For mig selv også personligt. Men for klubben og for den tid, vi har haft som relativt ung klub, så har Ståle fyldt rigtig, rigtig meget. Så det er jo selvfølgelig med et, et, et blødende FCK-hjerte øh, på en eller anden måde, og omvendt så har jeg jo siddet nu med også i bestyrelsen og truffet den her beslutning og, og samtidig også er fast besluttet på og, og tror på, at det er rigtige. Du har så fået overdraget det, det sportslige ansvar, i hvert fald midlertidigt, Hjalte Nørregård, øh, som folk jo også kender ganske godt, midlertidig cheftræner. Hvad er det, I to skal ind og bidrage med i den situation, som, som klubben står i nu? De to spillere med, med flest kampe for klubben, er det jo. Ja, det bliver jo sådan en midlertidig løsning nu her, indtil vi, vi finder det helt øh, rigtige set op og træner osv. Og, øhm, og, øh, og vi er jo meget øh, sikre på, at vi skal beholde FCK-DNA'et. Og der har vi i hvert fald fundet to, som har spillet rigtig mange kampe, kender spillestilen, kender kulturen, kender kravene øh, til det her. Øhm, men også tror, at vi kan komme med et par justeringer, som, som gør måske, at truppen forhåbentlig bliver overladt til en ny træner øh, lidt mere energifyldt. Og hvordan er det, I skal ind og fremdyrke den her klubkultur, den her DNA, så den står i fuld flor igen? Jamen det skal vi jo gennem, øh, gennem træninger, øh, gennem snakke med spillerne, øh, gennem at påvirke dem lidt. Vi ved jo alle sammen, at der tit sker noget, når, der, når, når, der ligesom, når man har kørt fast i, i, i en gænge, øh, og der ligesom sker noget nyt, øh, så kommer der også den energi. Og den energi skal vi jo være med til at, at fostre de rigtige steder henad. Øh, så, så på den måde er det jo selvfølgelig lidt et wake-up-call for os alle sammen, øh, og, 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 en, og en frisk start. Og, og, og der kommer også noget energi automatisk derfra, som, som vi jo selvfølgelig skal give, give spillerne med ind på banen øh, og i træning. Og i spidsen for træningen, Hjalte Nørregård, som folk jo kender til de her spillere, anfører også ligesom dig selv. Øhm, hvad er det, han kan som træner? Han har været U19-træner i de sidste par år. Jamen, altså i hvert fald lige til den her specifikke opgave, der igen, der kender han miljøet. Han kender, hvordan det er at stå på banen. Han kender presset øh, og den stil. Han kender øh, specielt jo også øh, metodikken og spillestilen, som han kan tage med direkte videre fra, fra 19 op på, på, på første førstehøjtet. Og har måske også gjort sig nogle tanker omkring, hey, hvordan er det nogle, nogle ting, vi måske kan offensivt gøre lidt anderledes. Øh, og, og derfor vil spillerne måske også opleve, at der kommer et par justeringer øh, på nogle steder, som, som måske kunne give noget inspiration. Og du selv, du har været bestyrelsesmedlem i hvad bliver halvandet års tid. Ikke? Folk kender selvfølgelig også din fortid. Hvordan føler du dig klædt på i den her rolle, som trods alt også er ny for dig? Ja, og som jeg i jeg skal tilbage i bestyrelsen, når jeg alle skal øh, tilbage på 19. Øhm, øh, men jeg, mig, jeg, jeg føler mig klædt på på den måde igen, at jeg jo jeg kender alle partierne, øh, jeg kender igen kulturen, jeg kender spillerne rigtig godt, og vi går rigtig tæt på dem selvfølgelig også i, i den her periode her. Øh, og, øh, og det mener vi er nok i en, i, en, i, en, i en periode som det her, som bliver midlertidig, øh, og øh, ikke nødvendigvis alt for lang. Og hvis du selv skal beskrive det med dine ord, hvordan ser situationen så ud i det hold, I overtager netop nu? Jamen, vi synes, vi jo har en, en stærk trup, som vi også mener, vi har investeret øh, meget i øh, gennem de, de sidste stykke tid, og, og vi føler jo, at vi kan få mere ud af den trup, vi har, øh, og... Øh, og er også en af grundene jo, til at, at vi, vi laver det her skifte her kan man sige ikke så så, så jeg, jeg, jeg glæder mig over øh, de spillere vi har og, og selvfølgelig også tror jeg også at beviset på at vi har hentet Ankersen og, og, og Sanker hjem er jo også ligesom, ja, et bevis på at vi at vi gerne vil noget også i den her sæson øh, vi er først lige startet øh, og, øh, og den ambition om at, at at vi ikke skal lave en revolution på nogle punkter vi skal øh, justere og optimere det vi gør i forvejen øh, Ny energi, ny inspiration, øh, og øh, så, så derfor er jeg positivt på det. Det var så på kort sigt. På længere sigt er der også en, en jagt på en ny permanent øh, cheftræner. Øh, hvad kan du sige om det arbejde, som du også er stærkt involveret i? Ja, men der kan jeg jo bare sige, at øh, igen... Øh, har vi også lidt af respekt for, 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 Ståle og for ikke at gå ud og prøve at finde noget nyt lige med det samme. Øh, afvente lidt, men vi har da en klar, øh, klar, hvad kan man sige, holdning til, hvor vi skal hen af. Igen vil jeg sige det med, at vi skal ikke revolutionere øh, det hele. Vi står på et rigtig stærkt fundament, som Ståle jo lige præcis har været med til at, at bygge op. Øh, vi har en klar spillestil, vi har en, nogle, nogle klare ting der, så vi vil jo mere kigge på, på folk, der kan være med til at justere og finpudse, optimere det udtryk, der er i forhold til det. Ja, det er vel sådan set det, jeg kan sige om det lige nu. Og hvis vi kan tale sådan headhunting-termer, hvad er det så for en profil på jagt? Kan du sige noget om det? Nej, men det er jo nok den profil i forhold til det. Altså en, der kan være med til at optimere og justere, det er nok det nærmeste det lige nu. Og hvad er tidsforhånden på den søgning? Jamen, indtil vi har fundet den rigtige. Og for at vende tilbage til starten, du kender jo ståle bedre end de fleste næsten på nær 12 kampe, så ud af dine 425 kampe for klubben, der har det været med ham som, som, som manager. Øhm, hvordan har du med, at, at det slutter sådan her? Jamen på en eller anden måde er det jo super ærgerligt. Øhm, på den anden måde, så har det også altid været i Ståles ånd, at lige meget hvad du hedder, så spiller du på holdet, hvis du er den bedste. Eller du gør det bedst for holdet øh, og for klubben. Øhm, og Ståle er jo ikke væk, for han bor i mig, og han bor i de her mursten. Han boede på Tieren stadigvæk, og han bor i Sanka. Han bor i os alle sammen, øh, så, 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 det er sådan set det. Og, øh, og så det er en, det, jeg føler en stor taknemmelighed, og, en, en, og, også så modigt FCK, jeg er i dag på samme tid.